Så det var den gang, hvor der var USA, hvor flyene ramte tvillingtårne. Ja. Det var flyene fløj ind i World Trade Center. Ja. Ja, men det har jeg hørt om, da der var den store terrorsag over USA på World Trade Center. Ja, det har jeg absolut hørt om. Hvad mener du med på det? Forklare det? Kan du forklare, hvad der skete på 9/11? Ja, der skete jo det, at der var nogen, der kabrede nogle fly og fløj dem ind i World Trade Center. Og så var der jo også et andet fly, som blev kabret, som de vi har fløjet ind i Pentagon. Men som jo nåede at styrte ned på en eller anden mark, fordi at der var nogen, der begyndte at slås med dem, der havde kabret dem op i luften. Men det, der skete helt primært, det var jo, at de fløj med ind i World Trade Center, og det endte med, at World Trade Center, de 2 tårne, de væltede. Ja. Altså, det er jo personligt gået ud over mig, men det betyder lidt. Altså, det sætter nogle tanker i gang, dengang det var, det ramte. Ja. Jeg tror, alle de følte med, dem der gik ud over det. Det er meget tragisk bøger. Ja. Jeg synes ikke kun det ramte, det ramte hele verden. Ja. Altså, det er ikke så meget andet, du var en drømme i dag. Nu var jeg jo hverken selv involveret eller kendte nogen, der var jo. Men det er jo ramt en masse mennesker, så det er en frygtelig ting. Altså, jeg selvfølgelig det sat nogle tanker i gang omkring terror i Danmark, omkring sikkerheden her i landet. Ja. Altså, Danmark har jo et samarbejde med USA, så det har jo også betydet, at det har ligesom også ramt i Danmark. Ja. Og gjort dem også lidt usikre. Og det har jo i hvert fald nok gjort, at man var lidt mere op på dupperne. Altså, man ved, det kan ske sådan et sted som det her, hvorfor skulle det så ikke måske et sted som det her? Ja. Ja, den har jo i hvert fald betydet, at Danmark er gået aktivt ind i det, som man kalder kampen mod terror, og er blevet en nær allieret til USA. Så jeg tror, det har betydet for Danmark også, at grænserne sådan generelt er blevet trukket lidt mere hårdt op. Ja. Det er jo det samme igen, at sætte nogle tanker i gang, og selvfølgelig der begyndte også at sætte andre ting i gang rundt omkring i verden med USA og krig. Kan du huske? Mange mennesker døde. Ja. For den store nyhed i Kina, vi har hørt. Ja, det gør jeg. Ja, man kan jo lige pludselig op til at se, hvordan den tager og rigtige ansigt ser ud, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Det er lidt voldsomt. Absolut. Ikke helt præcis, men jeg kan huske, at jeg sad i skolen, hvor jeg talte om det. Ja. Nej, jeg var i Kina i 2008. Ja, jeg var i Kina og i Beijing. Jeg er ret så sikker på, at jeg var i skole. Ja, det kan jeg godt. Hvorhen var du? Jeg var hjemme med min bror, og så sad vi og så fjernsyn, og så kom vi på. Jeg kan tydeligt huske den dag, og jeg kan huske, at jeg synes, det var forfærdeligt. Jeg var faktisk på en messe over på Sjælland, og jeg kan huske, der blev sat sådan et fjernsyn op i en restaurant eller kantine, hvor det så kørte hele tiden på både DR og TV2 med hvad der skete. Og jeg kan huske, at folk de sprang ud af vinduerne og baskede med armene, hvor jeg tænkte, det må være simpelthen totalt forfærdeligt at være inde i den bygning. Så det, jeg kan tydeligt huske det, og jeg synes, at det har haft stor betydning. Verden har ikke været den samme siden. Nej, det tror du ikke? Nej. Ja, det tror jeg godt. Altså, i USA vil det nok blive sværere, fordi sikkerheden er skærpet en del, men ja, helt sikkert. Ja, det er jeg slet ikke i tvivl om. Samme mængder. Altså, hvis de vil lave et statement, så vil det lige så godt, så det var et større sted, hvis den var. Ja, det skal man jo aldrig sige aldrig, og jeg er sikker på, at et eller andet sted i verden, der sidder der nogle folk og forsøger at gøre et eller andet tilsvarende, eller planlægger et eller andet tilsvarende. Der var jo også, var det ikke sidste år, hvor der var nede i Kenya et indkøbscenter, hvor der blev taget en masse de somaliske terrorister, men det var i Kenya, det skete. Det var de der Al-Shabaab, så vidt jeg husker. Så der er helt sikkert, der sidder nogen rundt omkring i verden, som gerne vil lave noget
igen. Hvad mener du terroristernes chance for at slippe fra det var? Fra 11. september? Ja. Hvad der er chance var for at slippe fra det? Ja, det er jo helt tydeligt, at dem, der sad i flyvemaskinerne, de kunne i hvert fald ikke slippe fra det, fordi vi jo er 100% sikre på at dø. Og jeg tror også, at dem, der har været med i det, de må nok på et eller andet niveau have forberedt sig på, at det her, det slap de ikke levende fra. Og jeg vil også tro, at de mennesker, som har gjort det, har jo også måtte regne med, at USA vil komme tilbage og slå hårdt ned på dem, som havde gjort det. Og det har de så også gjort. Tror du, det endte med at være godt eller dårligt for USA? For USA? Ja, det er jo... Det vil jeg sige, det har nok været både godt og dårligt. Jeg tror, det har været godt på den måde, at jeg kunne i hvert fald opleve, at efter det skete, så rykkede folk, hele verden, tæt sammen om USA. Og jeg tror også internt i USA har det betydet, at man har stået mere sammen. Men det har også ført en masse dårlige ting med sig. Øget kontrol, øget sikkerhed i lufthavnen, øget overvågning fra NSA og hvad det hedder.